Grundloven er endnu en gang til debat. Denne gang kigger vi nærmere på folkekirken. Hvordan er folkekirkens status ved en kommende revision? Og hvad med alle de nye religioner? Skal de skrives ind i en eventuel grundlovsrevision? Med i studiet i aften, der har fået besøg af tre gæster. Lektor Henning Nørhøj, velkommen til dig. Og biskop Bjørn Lindhardt, velkommen til dig. Og Semal Oklo, der til daglig er valgt til byrådet i Roskilde. Og du er dansker med indvandrerbaggrund, skal jeg sige. Og vi vil gerne starte med at sige, en adskillelse af kirke og stat, er det noget, som har høj prioritet, som du ser det, Henning Nørhøj? Nej, jeg ser ikke nogen grund til det, umiddelbart. Vi har haft en folkekirkeordning siden vi fik grundloven i 1849, og den har da hidtil bevist sin levedygtighed. Og, men der skal er kirken god nok i dag? Er det sådan, at folk strømmer til kirkerne hver søndag, som de for eksempel gør juleaften? Altså man kan jo sige det sådan, at kirken aldrig er god nok. Den skal jo hele tiden arbejde med at formidle sit budskab. Og det med, at man strømmer til kirken, det mangler der selvfølgelig en hel del i. Vi har vel en kirkegangsprocent på sådan omkring en 6% af landets befolkning. Og det havde selvfølgelig været bedre, hvis det var endnu højere procentdel. Men det er nu engang sådan, at kirken må arbejde med sit budskab, og det skal den fortsat gøre. Og det er folkekirken den bedste ramme om. Men den procent, som Henning Nørhøj her nævner, er du tilfreds med den som biskop? Nej, den er heller ikke helt rigtig, fordi hvis du tager dem, der går i kirke hver søndag, så er den lavere. Men hvis du tager dem, der kommer i kirke sådan generelt til gudstjenester og kirkelige handlinger i det hele taget, så er den betydeligt højere. Men jeg er da ikke tilfreds, bestemt ikke. Jeg vil godt ønske mig den højere, men det er altså meget store tal. Jeg husker, jeg regnede ud i Hadsten, hvor vi boede 10 år. Der var 90% i kirken i løbet af en 4-årsperiode. Det ville de ikke være alle steder, men det ville de være mange steder. Men mange taler jo om, at den danske folkekirke lider åndenød, fordi mange forsvinder fra folkekirken og går over til nye religiøse bevægelser. Hvad er det, der er så interessant i nye religiøse bevægelser for folkekirken? Fordi den burde jo være nagelfast. Jamen, de forsvinder ikke fra folkekirken. Det er muligt, at de går over til nye religiøse bevægelser, men det gør de jo så langt, langt de fleste uden at melde sig ud. Og de tal, man ser på nedgangen i folkekirkens antal, de er jo utrolig små i virkeligheden. Hovedparten af den skyldes indvandringen, og ikke at folk går væk fra kirken. Nu vi kigger på indvandringen, så har vi jo Semal Oklo. Hvor tit benytter du den danske folkekirke? Jeg benytter den danske folkekirke virkelig i de højtider. Jeg bor i Himmeløv. Jeg går til kirken af jul og påsken. Derudover for mig, jeg betragter kirken som et kulturcenter for den bydel, hvor jeg bor. En kulturarv. Både som lokalpolitiker og som bor i Roskilde, synes jeg er spændende at gå i kirke par gang om året. Derudover, hvis jeg må sige, fordi nogle spørgsmål de kommer undervejs. Hvis jeg må, så jeg har skrevet op, det kan tage 5 minutter at læse op, og så bagefter jeg stiller svar på alle de spørgsmål, de kan komme. Som sagt, mit navn er Semal Oklo, og jeg er medlem af Roskilde Byrådet, og jeg er dansker med indvandrerbaggrund. Ja, men lad os lige holde fast i, at du er dansker med indvandrerbaggrund, fordi det, at du bruger kirken og siger, at det er et kulturcentrum eller kulturcenter, Henning Nørhøj, er det sådan, at kirken skal sælge sig selv? Man har jo her i løbet af de sidste par år set, at der har været præster, der har været ude med forslag om, at hvis unge mennesker kan gå i kirke og få deres forældre med, så skal de have 20 kroner som en form for lokkemiddel, og man har set skærtorsdags arrangementer, hvor man skal betale for en hel masse. Er det det, man skal, når vi nævner et kulturcenter?
Er det vejen frem? Altså for det første er kirken jo ikke et kulturcenter. Men kirken er kirke, det vil sige et sted, hvor det kristne evangelium bliver forkyndt. Og det skal man naturligvis ikke betale for. Men når det er sagt, så skal det også samtidig siges, at naturligvis kan kirken da bruge de muligheder, som for eksempel den moderne teknologi og de medier, der er til rådighed. Selvfølgelig skal kirken bruge disse muligheder for at få sit budskab ud. Men du mener ikke, at det med, at man kan privilegere nogle unge mennesker med og sige, at I får 20 eller 30 kroner, hvis I tager jeres forældre med her på næste søndag, at det er godt for kirken? Ah, det synes jeg ikke er sagen. Det smager jo af, at man skal betale for en billet for at komme indenfor. Men er det ikke sådan, at kirken i det samfund, vi har i dag, er nødt til at markedsføre sig selv på en anden måde, end da man lavede grundloven i 1849? Jo, men kirken er jo ikke et privat foretagende, en privat virksomhed, som skal markedsføre sin vare på samme måde, som firmaer gør det. Det er evangeliet ikke en vare, man sælger. Evangeliet er et budskab, man forkynder helt gratis. Jan Lindhardt, er du enig i det, at enhver form for markedsføring i kirken, den skal væk, og man skal tilbage til det, der hedder det her med at forkynde og messe? Nej, det er jeg bestemt ikke enig i, det tror jeg heller ikke, for det her, de nøjehøj sagde. Hvad angår det der med at betale, så skulle man ikke betale for at komme i kirken, men man fik ikke 20 kroner, men 80 kroner. Og det er så gang. Men beløbet underordnet, det handler om, at man får et ekstra antal kroner. Ja, men det, og det er det spændende eksperiment, men det er jo mest en joke. For selvfølgelig skal man ikke have penge for at gå i kirken, det skal man ikke. Man skal heller ikke betale penge for at gå i kirke. Så det er helt klart, det er jeg helt enig med nøjehøj. Men jeg mener i øvrigt, at det er vigtigt, at kirken er med på de moderne mediers betingelser. Fordi at i dag er det sådan, så at man jo kun lever, hvis man kommunikerer, og hvis ikke kirken også kommunikerer ud af vinduet, og ikke bare til sine gudstjenester indadtil, men også udadtil, så tror jeg, at vi får det svært, at kirken bliver glemt. Men er det fordi, der mangler mangfoldighed i kirken i vore dage? Ja, er det derfor, det folk går fra kirken? Men det er ikke, de går ikke fra kirken, det passer ikke, men tag det ud af det utroligt, så trofast det er. Men det er rigtigt, at der mangler noget mangfoldighed, men det er nu ikke det væsentlige. Det væsentlige er, at vi skal have folks øjne åbne for, hvilken kvalitet gudstjenesten egentlig er. Hvis du sammenligner med den kulturbaggrund, du har, og den danske folkekirke, hvor kan du så bedst lide at være, hvis du synes, at du skal bruge en halvanden time søndag formiddag? Hvor får du mest ud af det, Jamal? Henrik, vi ser mod, nu danner grundloven til debat. Og jeg har nogle bemærkninger til dem. Ja. Jeg vil læse dem op, og så bagefter jeg vil stille på alle de mulige spørgsmål, der kan komme fra, hvis jeg må. Ja, hvis ikke det tager for lang tid. Så må du stoppe mig. Godt. Jeg synes, at der er store i grundloven omkring danske folkekirke, er udmærket. Der har jeg læst grundloven. Men og ifølge paragraf 4 står der, danske folkekirke er en kristen kirke, og 85% af danske befolkning, de melder med kirken, og de betaler i kirkeskat. Derudover staten yder nogle midler fra skatbilletten. Jeg synes, det er udmærket, og det skal bevares, og sådan skal det være. Når der er 85% af medlemmer og flertal af kristne her i Danmark, sådan skal det også være. Er du selv medlem af folkekirken? Jeg er ikke medlem af folkekirken, men jeg synes også, det er godt, at kirken er en statskirken, fordi kirkeministeriet har en vis indflydelse på, hvad der foregår i folkekirken. Men derudover, jeg vil sige, også de minoritærgrupper er nogle mindre talbrugere her i Danmark, uanset man kan lide eller ej, nu de er der. Og det fremgår ikke noget i grundloven. Jeg kunne godt tænke mig, at det en passage bare på en linje fremgår, at de mindretals trosretninger bliver også sikret deres fundamentale menneskerettigheder via grundloven. For eksempel, de kunne få en gravplads, eller få en bedested, eller en moské, osv. På den måde, de kan komme også under kirkeministeriet. Ja, lad os lige holde fast i det med gravpladser, fordi navnlig i Roskilde har man jo talt meget omkring den muslimske kirkegård. Der har været forskellige steder talt om, at den blandt andet Svorslev på et tidspunkt, og nu er det Himmellev.
Hvorfor er det så vanskeligt for muslimer at kunne få en gravplads? Henning Nørre, har du et bud på det? Nej, det har jeg ikke noget konkret bud på, hvorfor det er vanskeligt. Jeg kan kun sige, at det bør ikke være vanskeligt. Jeg synes, at det er et rimeligt krav fra muslimernes side, at de også får mulighed for begravelser og også et bedested. Mener du også, som Cemal Oğlu siger, at ved en revision af grundloven, der burde man skrive nogle flere trosretninger ind, for eksempel muslimer? Jamen ifølge grundloven, så er der jo sikret religionsfrihed, trosfrihed, og omfatter naturligvis specifikt? Også muslimer. Bør de nævnes specifikt? Nej, det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Fordi deres rettigheder er jo sikret i grundloven, og det er bare et spørgsmål om at leve op til det. Okay. Lad os prøve at kigge på den religiøse interesse, man har i Danmark. Vi skal på et tidspunkt se et indslag fra en folkeskole, der får undervisning. Og der kan vi sige, er det sådan, at mor og far svigter i forhold til kirkegang, eller er det skolerne her alene, der har et ansvar, Henning Nørhøj? Altså for det første, så er det jo skolens ansvar at give en kristendomsundervisning. Der er simpelthen et fag, der hedder kristendomskundskab på skoleskemaet. Og det er der lovgivet for, og indholdet er også bestemt i undervisningsvejledningen til netop det fag. Så det skal skolerne jo så realisere i forhold til børnene. Men der taler man jo meget om, at i 3. klasse behøver man vel egentlig ikke at give den undervisning, fordi der skal 3. klasses elever alligevel modtage undervisning i minikonfirmand. Så kan man ligesom, skal vi sige, tørre ansvaret af på, at der er en lokal præst, der skal tage sig af. Ja, men der har vi jo en skelnen mellem det, der er skolernes undervisning, kristendomskundskab, og så det, der er kirkens opgave. Skolefaget er jo ikke et forkyndende fag. Og skolefaget tjener jo alene skolens samlede pædagogiske formål, nemlig at give børnene en dannelse. Vi har et indslag, skal jeg sige, om netop folkeskolen, fordi der bliver eleverne jo undervist, og det er et indslag, som vi skal se nu, og så kan vi kommentere det bagefter. Det er altså forskellige ting, som man kan tro på. Per Nielsen underviser 2. C på Tjørnegårdsskolen i Roskilde i kristendom onsdag morgen. Det vil han gøre gennemsnitligt en time om ugen, indtil klassen når 7. klassetrin. For selvom der er religionsfrihed i Danmark, siger grundloven, at den evangelisk-lutheranske kirke er den danske folkekirke, og at den understøttes af staten. Men undervisningen har en lige så vigtig funktion. På Tjørnegårdsskolen er 30% af børnene med anden etnisk baggrund end dansk, og undervisningen fremmer elevernes forståelse for hinanden. Ja, jeg synes, at det er et utroligt vigtigt fag, fordi vi bruger det her på skolen som et slags dannelsesfag, hvor vi snakker om alle livets genvordigheder, om små glæder og store glæder, om venskab og fjendskab og om forskelligheder. Og hvis man ser rundt omkring i vores klasse, vil man jo se, at vi har mange forskellige børn fra forskellige områder, og der bruger vi kristendom til at føre de her børn sammen og give dem et fælles grundlag. Hvorfor kan forældrene ikke bare fortælle om Gud derhjemme? Hvorfor er det folkeskolens opgave? Det kan forældrene også meget fint gøre, men vi kan supplere med forskelligheden. Vi kan supplere med, at vi har hver især vores opfattelse, og vi kan lære, at min mening og opfattelse af tingene er lige så vigtig som din eller som klassekammeraternes. Og den mangfoldighed, synes jeg, er utrolig vigtig. For børnene i 2. C er kristendom en naturlig ting på skoleskemaet. 8-årige Nana synes, det er spændende at have undervisning i, hvordan man tror i forskellige kulturer. Jeg kan jo bedst lide at høre om alt det der tro og vide. Den danske grundlovs paragraf 67 sikrer individets ret til at tro det, han vil. Det kan derfor virke paradoksalt, at folkeskolen inddrager kristendom som en del af den obligatoriske undervisning. Faget bruges i midlertid som her, som et almindeligt dannelsesfag, og måske var løsningen i virkeligheden at lade faget skifte navn. I Vollsmose, der blandet på Abildgårdsskolen, der kalder de faget religion i stedet for kristendom. Hvad mener du kunne være løsningen her i Roskildes skole?
Jamen, det kunne jeg også godt blive fristet af, fordi jeg kan godt forestille mig, at der er forældre, fremmedsprogede forældre, som bliver lidt bange for ordet kristendom, hvor hvis man snakker om religion, jamen så favner man lidt bredere, og selvom vi jo også snakker om mange religioner inden for kristendom, så er det måske med til at støde nogle forældre bort fra os. Nana tænker ikke så meget over, hvad timerne hedder, men de har i hvert fald hjulpet hende til at tænke over, hvad hun tror på. Altså, det jeg ved, det er, at Gud findes. Men jeg tror bare, han er usynlig, fordi når jeg er deroppe i flyver, så kan jeg hverken se Gud eller englene. Ja, indslaget viste noget omkring kristendom som dannelsesfag. Er det også det, du lægger vægt på i din undervisning nede på Haslev Seminarium henne og Høje? Altså undervisningen i læreruddannelsen, den hedder kristendomskundskab religion. Og det er en ren faglig pædagogisk uddannelse i kristendomskundskab. Og selvfølgelig også med inddragelse af fremmede religioner. Det jeg sådan umiddelbart undrer mig lidt over i den her udsendelse, det er, at allerede her på dette tidlige klassetrin, det var anden klasse, ikke? Vi så, der har man inddraget fremmede religionerne. Ifølge lovgivningen og læseplanen, så skal fremmede religioner først optræde på det, vi kalder tredje fase, eller de to sidste klassetrin, det vil sige 8. og 9. eventuelt 10. klassetrin. Altså det, der hedder overbygningen? Overbygning, ja. Men er det for tidligt, når vi så i det her indslag, at der var så mange fremmedsprogede elever, er det så for tidligt alligevel? Altså, det kan jo umiddelbart give... Har virkeligheden løbet på læsplanerne? Det er det, det handler om. Ja, jeg kan godt se, at her sidder der 30% af indvandrerbørn, får vi at vide. Og det er jo klart, at når man er elev i den danske folkeskole, så må man, hvad enten man er indvandrerbørn eller ej, så må man jo følge det, der nu engang er lovgivningens definition af faget. Og der er det ganske klart ifølge formålsparagrafen, for faget kristendomskundskab, at nok skal man arbejde med det, der hedder den religiøse dimension, men udgangspunktet, står der, er kristendommen. Simon Oklo, vi hører også her, at der bliver sagt noget omkring fremmedsprogede forældre, som kan være bekymrede over, at der sker måske en næsten forkyndende undervisning, når de skal til at høre om Bibelen og Jesus. Ja, men at, nu skal jeg sige, at muslimer og kristne, de har mange fælles træk. Ja, men nu bliver jeg sagt fremmedsprogede. Ja, men vi tror også på Jesus, men det er bare nogle nuancer, der ligger i det. Lad det ligge. Men jeg synes, det skulle hedde kristendomsundervisning eller religionsundervisning. Jeg tror, indholdet nogenlunde er samme. Den psykologiske effekt ligger i det, hvis man siger, at det er religionundervisning. Og hvis det er kristendomsundervisning, det er jeg bange for, at nogle af indvandrere eller flygtninge med en anden trosretning vil tage deres børn, og de er ikke tvinget til at deltage det. De kan blive fritaget. Og det er synd, synes jeg, for de lever i det her samfund. De skal lære os nogle kristne værdier, og danske kultur, det er også kristendom, er en del af den. Derfor, hvis nu vi indfører navn som religionundervisning, så er jeg sikker på, at mange af os, de andre minoritære eller mindretal, de vil deltage i undervisningen, og så kan de få glæde af den. Og det er stadigvæk virkeligheden, de skal tage udgangspunktet som kristendomsundervisning, så er der ingen problem i det. Det er en psykologisk effekt, der ligger i det, at kan tage udgangspunktet som kristendom, det skal hedde religion. Men det kan være vanskeligt for læreren, hvis der er mange muslimske børn i klassen, og så er der måske også nogle ateister, altså nogen, der ikke tror på noget som helst fra forældres side af. Jamen, jeg synes, det med dem, der er sådan, at hvis jeg synes, de skal, det kan berige dem. Det er en viden, at kan få fra kristendom. Og derudover, selvfølgelig, når den er i religionundervisning også lære nogle fremme religion, og der er den indbydes forståelse over for hinanden, både at de mindretal og danske børnundervisning, på den måde, de kan også komme nogenlunde en rimelig i fællesskab. Og på den måde, de kan danne sig en dansk national identitet, danner en fællesskab, både af indvandrere og de andre, selvfølgelig indvandrerbørn blandt andet. Og derfor, at min bronze for, at det skulle være undervisning i religion.
Jan Lindhardt, er det her mere dannelse, eller er det undervisning som sådan, vi taler om, når det er på de 2., 3., 4. klasse trin? Det er klart undervisning. Det fag her, det er et undervisningsfag, og den lærer, der må da have misforstået noget, når han omdanner sine religionstimer til klassens time, hvor de taler om personlige problemer. Det her, det er et vidensfag, og de skal da vide noget. Og de skal vide noget først om kristendom, og senere hen i de højere klasser om andre religioner. Og det må vi fastholde. Det svarer til, at man tager faget historie eller geografi og siger, at her taler vi om vores personlige problemer. Overhovedet ikke. De taler om hvad den kristne religion består i, og senere hen, hvad de andre religioner består i. For min skyld må man meget gerne lave navnet på faget om. Det hed jo religion i gamle dage, og det kan vi godt vende tilbage til. Men vi skal da holde fast ved, at det er et kundskabsfag, et vidensfag. Man skal ikke undervise i, hvad folk skal tro. Og det er jo lige ved, at han gør det. Jamen, det at tro, det er vel børn, der har en vis form for tro med hjemmefra, fra mor. Og det er vel bare det, læreren bygger videre på. Jamen, læreren skal ikke bygge videre på tro. Han skal bygge videre på den viden, der måtte være. Du kan heller ikke undervise i geografi, og så forlange, at folk skal tage stilling til landene. De skal vide noget om landene, men de skal ikke tage stilling i... Skolen er forkyndelsesfri. Lad os holde fast for det. Men det har han åbenbart glemt, så han forkynder selv lidt, og det er uholdbart. Jeg spørger Henning Nørhøj, som jo har en vis form for ansvar for nogle af dem, der bliver udsluset til skolerne. Fortæller du din kommende lærer, at det er undervisning, det er ikke dannelse, og det er slet ikke forkyndende, når de skal ud og undervise netop i kristendom? Det er givet, at vi må arbejde netop med den problematik. Er det her et fag, hvor jeg bruger lejligheden til at forkynde min egen tro og livsholdning, eller er det undervisning? Sagen er jo, at det er et fag, der jo helt tydeligt vil involvere mig som person. Og det vil sige, at så er det ekstra vigtigt, at jeg også gør mig klart som lærer, at når jeg står i skolestuen, så er jeg altså lærer. Så underviser jeg, så forkynder jeg ikke. Selvfølgelig vil en lærer ofte komme ud fra den situation, at hun eller han vil blive spurgt, jamen tror du selv på det her? Og det mener jeg, at læreren sagtens kan svare ærligt på, hvad hans opfattelse er. Men så gælder det om, fortsat i undervisningen, at sætte et skel mellem det, der er ens egen personlige holdning, og det, der er undervisning. Kan en lærer svare nej til at tro på Gud, og stadigvæk fortsætte sin undervisning i kristendomskundskab? Altså, en lærer skal svare på den slags spørgsmål, som børnene jo vil stille, fordi de er nysgerrige, og de vil gerne have en bold at spille op imod, eller en væg at spille deres bold op imod. Der må en lærer selvfølgelig svare med sådan en vis fin fornemmelse og fingerspidsfølelse, ikke? Og så må en lærer sige, jamen det her er ikke helt min personlige holdning, så må læreren jo samtidig også fortælle om, at selve faget er i sig selv spændende og nødvendigt og har et indhold. Men kan et fag som kristendomskundskab være så spændende, når der er tilsagt en time om ugen? Jeg vil først lige sige lidt om lærerens holdning. Det er jo sådan, at det næsten sorterer sig selv. Altså de lærere, der har det som linjefag i hvert fald, det er lærere, som også er så grebet af selve fagets stofindhold, at hele den der problematik, at jeg er ateist, og så underviser jeg som ren mekanisk, den eksisterer ikke. Så alle dine lærerstuderende, de har en mening, ja eller nej, om troen på Gud? Ja, det tror jeg nok, de kan svare fornuftigt på. Sagen er, at de er fagligt engageret, og det er det, der skal til. Ja, vi har et indslag, vi skal se vedrørende folk på gaden, der bliver spurgt omkring deres holdning til folkekirken, og det kommer her. I dag har vi jo en folkekirke. Skulle det være en statskirke måske? Nej, det skal det i hvert fald ikke. Det skal blive som en folkekirke. Jamen, de skal ikke lave sådan på, det fungerer fint. Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, at jeg er ikke sådan en specielt stor tilhænger af folkekirken. Jeg synes, der er også mange i samfundet, der overhovedet ikke er det. Ikke? Altså, der er jo masser af muslimer i samfundet og sådan noget. Så jeg kan ikke sige, jeg synes, at folkekirken, de kunne godt spare en masse penge der. Ikke? Jamen, jeg synes, det er godt, at man kan få mulighed for at vælge kirkeskatten fra. Men jeg synes også, det er godt, at man som udgangspunkt vælger den til. At man skal tage sig en holdning for at vælge den fra.
Jeg synes, alle skal være medlem af det, altså, i hele Danmark. Det ville være virkelig godt, synes jeg, altså. Ja, det sidste her, det var i hvert fald en opfordring til, at alle skulle være medlem. Men lad os prøve at kigge lidt på Folkekirken, hvis vi får en grundlovsrevision. Kunne den så sikre øget selvstændighed for Folkekirken i forhold til staten? Hvad siger du til det, Jan Lindhardt? Ja, det kunne den sikkert godt, men det, synes, det vil ikke være nogen særlig løsning. Altså, det er en fin formulering, der er nu, at den understøttes af staten. Og det er jo ikke økonomisk, fordi økonomisk er det jo kirken, der støtter staten. Ja, der går jo langt flere penge den anden vej til staten end fra staten. Men åndeligt, der vil jeg føle mig utryg ved at leve i en stat, som er fuldstændig uden forbindelse med en kirke om religion. Og derfor synes jeg fint, at man støtter den åndeligt og beskytter den med helligdags lovgivning, sørger for at uddanne ordentlige præster og gøre andre ting, som sikrer kirken kvalitet og indhold. Men det vil sige, at den mulighed, som der er nu, den vil du følge, at den skulle bevares. Ja. Der skal ikke ændres ved den. Grundlæggende, ja. Ja, den er du enig i, Henning Højer. Ja. Ja. Lad os lige prøve at kigge på. Ja. Jeg har en kommentar til den. Ja. Til den her. Men jeg synes selv også, den er udmærket stadigvæk. Det er som fremgået i grundloven som nu. En del af det bliver betalt af medlemmerne, anden den er støttet af staten. Og så den en blanding af stats- og uafhængig kirke, man kunne sige. På den måde, jeg synes, den er jeg tryg ved det. Kirkeministeriet har indflydelse på visse ting. Og derfor, jeg synes, den er udmærket, at selvom jeg ikke melder med Folkekirken betaler via skatten, det gør jeg med glæde. At fordi det er jeg bange for, alle andre modsat, hvis det var uafhængig kirke, ligesom i Amerika, det bliver politiske, og det bliver kaos, synes jeg. Mm-hmm. Men det er en udmærket ting nu i Danmark, at det, man adskiller sig på den måde, selvom det er en statskirke, det er ikke nogen politisk. Men nu nævner du selv, at kirkeministeriet har, skal vi sige, hånd i hanke med, hvad der sker. Har de for meget hånd i hanke med, hvad der sker? Det synes jeg ikke, fordi den er, jeg tror, det er ved lov, det har givet menighedsrådene en vis indflydelse på, hvordan de skal udformes, de midler og så videre. Men jeg synes, at som det er nu, det er udmærket, men jeg har også en løsning på, hvordan man kan kobler mindretal ind i det her ordning. Det skal jeg vende tilbage, eller skal jeg sige det? Men nu menighedsrådet, skal vi sige, det er de lægfolk, der vælges hver fjerde år for at ordne kirkens forhold. Har de for lidt at skulle have sagt, Jan Lindhardt? Nej, det synes jeg egentlig ikke, har. Men det kunne godt være, at man kunne ændre det på nogle små punkter, men jeg synes, at grundlæggende er kirken jo superdemokratisk, næsten en græsrodskirke, hvor meget, meget afgørende indflydelse ligger helt nede i bunden. Det er jo gælder mere end næsten alle andre offentlige institutioner. Og det synes jeg egentlig, vi skal være glade for og stolte af. Så det med menighedsrådene, de skal ikke have lov til selv at sætte skatteprocent og gå ud og næsten ved dørene og kræve deres egen skatter ind? Ja, nu er det sådan så, at skatteprocent den fastsættes i større områder, nemlig i kommunens område. Og det er mest bare, skal man arbejde sammen i et kommunalt område, i stedet for, at man gør det enkeltvis. Men sognene skal ikke have lov til det? Nej, det vil blive administrativt kaos, det vil jeg sige. Men det andet der, det er jo i Roskilde, har vi for eksempel Roskilde Stift, har vi mange små kommuner, og der er man meget tæt på hinanden. Ja, vi har faktisk ikke så meget tid tilbage, men nu talte vi tidligere om det med, at kirken skal være mere synlig. Vi har talt noget om, at man kunne lokke forskellige, for eksempel med penge, og der har været arrangementer og med skatårsdagsarrangementer, som der har været med, at man kunne komme og spise med. Her til sidst, den her kirke, den danske folkekirke, hvordan vil den se ud om 10 år? Vil den have flere medlemmer, end den har nu, Henning Nørhøj, eller vil vi se flere gå over til andre religiøse bevægelser? Jeg mener, man kan konstatere, at der er en trods alt stigende interesse for kristendommens budskab. Man taler også om en svag stigende kirkegang. Og derfor må man vel kunne sige ud fra den konstatering, at kirkens fremtid ser lys ud. Er du enig i det, Jan? Ja, altså, der kommer flere til at gå i kirke, det er helt opvist om. Og kirken får også mere indflydelse, men den får lidt færre medlemmer. Og det sidste skyldes, at den primært henter sine medlemmer blandt gamle danskere, og dem bliver der simpelthen færre af.
Men så har vi en nydansker. Har du kendskab til nogle nydanskere, der skal vi sige har konverteret og gået over til? Nej, jeg har ikke noget kendskab til den, men det er som sagt, jeg skal gøre den færdig. Mindretals fundamentale menneskerettigheder, de skal fremgå i grundloven. Derudover, de mindretals trosretninger, de betaler ikke kirkeskatten, og derfor, det synes jeg er urimeligt, skal føre ved en lov, det må de fremgå i en selvindgivelse i et eller andet rubrik, af hvilken trosretning man hører til, og så betaler en kirkeskat. På den måde så kommer også under kirkeministerium. En direktorat, et kirkeministerium, kan også have tilsyn, og ligesom folkekirken, at skal have tjek på, hvad der foregår imellem de murerne, det de er måske eller andre steder. Hvad prædiker de? Okay. Hvis de nu laver nogle samfundsskadelige prædikener, eller den integrationshæmmende prædikener, så må de grebes ind fuldstændig, ligesom også folkekirken går ind. På den måde, det man får en fælles national identitet. Det er min løsning til den første, det indfører, og det andet, den er økonomisk sådan en model, jeg kunne godt tænke mig. Godt. Det bliver helt fornuftigt. Ja. Det var helt fornuftigt, supplerer Jan Lindhardt. Det bliver det sidste, der bliver sagt for vores udsendelse, er faktisk færdig. I skal have tak, fordi I kom alle sammen. Tak til Simon Oklo, Jan Lindhardt og Henning Nørhøj, og tak for i aften på gensyn til en ny omgang af Grundloven.